Integration. Vi skal nu betragte den sidste integrationsteknik, vi skal beskæftige os med, nemlig den partielle eller delvise integration. Skal vi løse et integrale, som ikke findes i vores lille integraletabel, og som vi heller kan løse ved hjælp af substitution, så kan vi måske klare det med partiel integration, hvor følgende sammenhæng gælder. Sætningen her siger, at hvis jeg ønsker at integrere to funktioner i x her, u og v, med hensyn til x, så kan jeg få det samme resultat, hvis jeg siger stamfunktionen til u gange v minus et nyt integrale, som altså består af stamfunktionen til u gange v mærke. Ideen er så, at dette integrale er lettere at løse end dette integrale. Vi skal selvfølgelig bevise det her, men inden vi gør det, så tager vi et lille eksempel, og det eksempel tjener samtidig til udarbejdelsen af en LM. Vi skal løse integralet, som står her, altså integralet af x gange cosinus x med hensyn til x. Slår vi op vores integraltabel, kan vi se, at vi ikke kan finde denne her integrant. Så kunne vi prøve med substitution, og gør vi det, så vil vi nok sætte u af x i x. Så får jeg selvfølgelig du dx i 1, så dx er lige med du, og x er lige med u. Og hvis jeg så substituerer tilbage, så finder jeg ud af, at integralet af x gange cosinus til x med hensyn til x skal beskrives som integralet af u gange cosinus til u, og det bringer os ikke ret meget videre. Hvis vi tænkte, hvad nu hvis vi sætter u af x i cosinus x, så kan man vise for sig selv, hvis man har lyst til det, at det heller ikke bringer os ret meget videre. Så nu forsøger vi altså med partiel integration. Første trin er, at vi skal vælge u og v. Og jeg vælger at sætte u til x, og v til cosinus til x. Næste trin er så at finde stamfunktionen til u, altså store u af x. Det giver x i anden halve, og så bestemmer jeg, at vi mærke, at differentierer til v og får minus sinus til x. I punkt 3, som vi står her, skal jeg opsætte integralet fra sætningen om partiel integration. Det sidste led hedder jo også integralet af stamfunktionen til u gange v mærke. Så jeg får altså integralet af en halv gange x i anden gange minus sinus til x. Og det er jo umiddelbart lidt mere vanskeligt integrale end det integrale, vi har heroppe. Så vi har simpelthen valgt forkert, hvad angår u og x. Den generelle regel er, det vil vise sig ved vores erfaring, at vi med fordel kan vælge v, så vi får det mest simple udtryk for v-mærke. Nå, vi skal altså begynde forfra, så nu sætter jeg altså u til cosinus til x og v til x. Jeg finder stamfunktionen u, den bliver sinus til x, jeg finder v-mærke, den bliver 1. Opstiller altså nye integral. Det nye integral, det hedder simpelthen bare integral af sinus til x, og det kan vi jo sagtens løse. Så her har vi valgt rigtigt, og her kunne partiel integration godt hjælpe os. Det betyder, at mit integral samlet set bliver minus cosinus til x. Jeg integrerer altså sinus til x, bliver minus cosinus til x. Og så har jeg alt, hvad jeg skal bruge for at kunne opstille min løsning. Så jeg tager altså fat i sætningen for partiel integration. Den har vi her. Og så sætter vi bare ind. Jeg får sinus til x gange x plus cosinus x plus c, fordi vi husker selvfølgelig integrationskonstanten. Hvis jeg så differentierer min fundne stamfunktion til, at jeg får min oprindelige integral, så det jeg har gjort ser fornuftigt ud. Når nu vi skal til at løse en opgave lidt senere, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi husker, at det her så det er altså håndarbejde. Og når vi har lært at gøre det her sådan ordentligt, søvne og sådan nogle ting, så kan vi begynde at bruge MATCAD til at løse lidt mere besværlige integraler. Men indtil videre er det altså i hånden. Vi skal bevise det her også. Det gør vi ved at have det udgangspunkt, nemlig jeg tager fat i store u af x gange v af x, altså stamfunktionen til u gange v. Og det differentierer jeg, og det her det er et produkt, og det er også noget med, at jeg skal differentiere første faktor derpå gange anden faktor, så lægger jeg første faktor til gange anden faktor differentieret. Det ser sådan der ud. Så har jeg helt enormt stor lyst til at differentiere det her udtryk herom. Integrere det her udtryk herop, det gør jeg med hensyn til x, det står der, og det er der, i det jeg husker, at vores udtryk her på højre siden består af flere led, og så integrerer vi bare ledvist. Så kigger vi lige lidt på det. Vi kigger på det her op, og så kan jeg se, at jeg umiddelbart har fat i store u af x gange v af x. Det har jeg differentieret. Efterfølgende har jeg skyndt mig at integrere det, og det betyder jo, at de to operationer ophæver hinanden, så jeg får altså, at dette integrale er lige med u af x, store u af x gange v af x. Jeg husker også ved hjælp af integrationsprøven, at store u-mærke er lige med u. Og det her udtryk substituerer vi så bare ind i vores sammenhæng fra før. Den sammenhæng, der ligger der. Og får således, hvad der står her. Behøver vi at gennemgå. Det vi kan se, det er, at jeg rent faktisk har sådan et led her, som er et integral, den type, som jeg mange gange kan løse hjælp af partiel integration. Så det her led, det isolerer jeg. Jeg har gjort hernede, og så er vi faktisk færdige med sætningen. Det sidste, jeg skal sige, det gælder det, der
det handler om næste gang, nemlig det, at vi skal snakke lidt om, hvordan er det lige. Vi bestemmer forskellige arealer ved hjælp af integralregninger. Det er ren repetition for mat B, så er der altså ikke nogen E. Vi skal kunne læse de sider, som fremgår af opslaget. God fornøjelse. Stenbrand ud.